Er du okay? Ja, nogenlunde. Hvad er der galt? Jeg har bare sådan lidt deppet dag i dag. Det er jeg ked af at høre. Er der noget, jeg kan gøre? Nej, ikke rigtigt. Nå. Jo. Det skal nok gå. Tak. Hej. Velkommen til. Så. Tag en cola. Ja, tag en cola. Eller Pepsi. Et eller andet værd. Sæt dig med. Jo, tak. Er du klar til at give dem tæv lige om lidt? Ja, for helvede. Nej, du er der ikke. Jo, ja. Jeg tæver dig. Prøv at smage tæv, mand. Nej, det gør det ikke. Det gør du. Jeg er professionelt billigere. Ja, det har jeg også sagt. Men det glemte. Skal vi? Ja, lad os gøre det. Gør det. Kom. Fuck. Kom nu, tag den nu. Tag den nu.